De 4 P'er kaldes også virksomhedens handlingsparametre eller virksomhedens marketing mix. Marketing mix er den engelske betegnelse for handlingsparametre. Handlingsparametre er en central del af afsætningsteorien og benyttes aktivt af virksomhederne i deres bestræbelser på at målrette deres produkter til deres målgrupper. Konceptet fik sin oprindelse efter professor i afsætningsøkonomi James Colliton i 1948 beskrev marketingchefens rolle som en mixer af ingredienser, og ingredienserne var de 4 P'er. De 4 P'er består af følgende: produkt, pris, promotion og place. Når man betegner dem handlingsparametre, hænger det sammen med, at det er værktøjer, som virksomheden kan ændre på for at justere en konkret indsats til sin målgruppe. Man kan sige, at produktet er det første udgangspunkt for virksomhedens kontakt til kunderne. Så lad os se på det enkelte parameter og hvad det indeholder. Produkt. Når virksomheden ser på sit produkt, er der flere overvejelser. Blandt produktets egenskaber er der selve funktionaliteten, altså hvad det bruges til og hvordan det fungerer. Derudover har vi det, vi kalder den smagsmæssige kvalitet, som handler om, hvordan produktet ser ud. Endelig har vi en psykologisk kvalitet, som handler om brandværdien. At forbrugerne foretrækker et bestemt mærke frem for andre. Under produktparameteren hører også sortiment, det vil sige, hvor mange forskellige slags der findes. For mange produkter har emballagen betydning, og det hører også ind under det, som virksomheden kan tilpasse ved sit produkt. Mange familier har en del emballage på morgenbordet, når mælk og diverse cornflakes, frostflakes og müsli-produkter sættes frem. Mange virksomheder med dagligvarer vælger ofte emballagekommunikation som en del af deres branding. Prisparameteren er den eneste parameter, der skaber indtægt og er derved en vigtig parameter. Både i forhold til indtjening, men også i forhold til den signalværdi. Prissætning kan foretages ud fra 3 overordnede strategier. Målgrupperelateret, det forbrugeren vil give for produktet. Omkostningsbaseret, beregning af kostprisen samt procentdel til indtjening. Og endelig den konkurrentrelaterede prisfastsættelse, hvor virksomheden sætter sin pris ud for konkurrentens priser. Place, som på dansk hedder distribution, handler om, hvordan en vare kommer fra producent frem til kunden. Det er vigtigt, at varen findes der, hvor kunden forventer, at den er. Ved distribution kan virksomheden også overveje, om den vil benytte distribution som en signalværdi i forhold til brandet. En kæde som Jysk har butikker mange steder, og dermed det vi kalder intensiv distribution. Derimod har en virksomhed B&O traditionelt set været meget opmærksom på kun at sælge sine produkter i få og eksklusive butikker. Her hænger det ofte sammen med eksklusiv distribution til dyre butikker. Som nævnt, så handler promotion om reklame i bred forstand. Det vil sige diverse reklamer i magasiner, radio og tv, busreklamer og bannere, også kaldet outdoor-reklamer, personligt salg, PR i form af blandt andet pressemeddelelser, samt øvrig kommunikation med kunden om at afsætte sit produkt. Promotion er ofte dyrt, og det kan være svært at måle den reelle effekt af en indsats. Derfor har mange virksomheder en tendens til at spare på denne parameter. Det er dog en vigtig indsats i forhold til at blive kendt hos kunderne, og især mærkevarer som Coca-Cola og McDonald's bruger rigtig mange penge på promotion for at holde deres brandværdi høj. Parametermixet for Jysk er skruet sammen med produkt af en rimelig kvalitet, men til en lav pris. Der er en del promotion, som uddeles i form af brochurer og annoncer, og Jysk har også et meget effektivt website. Jysk de arbejder med intensiv distribution, det vil sige under Place har de rigtig mange butikker, som er centralt placeret, som alle deres kunder nemt kan finde dem. B&O vil derimod gerne sælge sig selv som et eksklusivt produkt, som det ikke er alle forundt at have råd til at købe. Derfor har de udarbejdet et produkt i meget høj kvalitet på især lyd og design og med en meget høj pris. I promotion der prøver de at holde det eksklusivt ved at have reklamer i få medier, og de prøver også på at holde det eksklusivt i deres distribution, altså Place, med få forhandlere og egne butikker. Marketingmixet betragtes i afsætningsteori som et vigtigt redskab til at målrette sit fulde produkt meget konkret i forhold til sin målgruppe. Det kræver selvfølgelig, at virksomheden har udarbejdet en grundig målgruppeanalyse og kender sin eller sine målgrupper nøje. Selvom parametrene betragtes som vigtige parametre, så er der imidlertid også kritik af marketingmix-konceptet. Parameter-marketingmix-konceptet opstod i 1950'erne og tager derfor udgangspunkt i en tid, hvor fysiske produkter udgjorde en meget større del af økonomien i forhold til serviceerhverv, end tilfældet er i dag.
I dag er situationen ændret, og dermed er modellen mest brugbar i forbindelse med fysiske produkter, og ikke så brugbar i forbindelse med mere komplekse serviceydelser. Desuden får teorien kritik for at være for simpel og ikke tage nok hensyn til flere aspekter i beslutninger omkring et produkt og service. Der findes derfor mange forskellige udvidelser af modellen med flere parametre. Den mest kendte udvidelse er de 7 P'er. Denne udvidelse indeholder ud over de 4 P'er Product, Price, Promotion og Place, som beskrevet i denne video, også People, Process og Physical Evidence, som især handler om parametermix ved serviceprodukter. People henviser til de medarbejdere, som kunden møder og interagerer med i forbindelse med køb, brug og bortskaffelse af produktet. Process omhandler selve processen ved købet, og Physical Evidence omhandler det synlige og håndgribelige forhold omkring produktet, f.eks. butikkens indretning, renlighed osv.